Hvad er det ved sport, der vækker vores følelser? Jeg kan godt forstå, at Kasper Juhlmark klarer mig. Er det bare kampen? Eller er det også kampen for at nå til kampen, der fascinerer os? Indsatsen, det kræver at blive blandt de bedste. Det er jo bare en drengedrøm at vinde til France. Viljen. Disciplinen. Afsavnen. Det er den kamp, vi lever os ind i som tilskuere. Og skuffelse går ondt. Men ikke så ondt som på den, der har presset på sine skuldre. Tænk over det, inden du afreagerer med en hadbesked.